Daloprojektet, det er et, vi har lavet for at få undersøgt, om man behøver at lave en dampspærre i tage, når man efterisolerer. Vi vil jo rigtig gerne isolere vores hus bedre. Og problemet er bare, at hvis vi isolerer bedre, så øger vi risikoen for skimmelsvamp op i tagrummet. Og der har vi så lavet et hus, hvor vi har to forskellige indeklima. I hver af halvdelen af det her hus, der har vi så seks forskellige opstillinger. Og det vi så gør her, det er, at vi siger, at nu laver vi et forsøg, hvor vi har 150 mm og ingen dampspærre, sådan som rigtig mange gamle huse har det. Og så laver vi nogen, hvor vi har 400 mm isolering uden dampspærre, og nogen, hvor vi har 400 mm med dampspærre. Og så afprøver vi også, om det har nogen betydning, hvad type isoleringsmateriale vi bruger. Og der afprøver vi med noget traditionelt mineraluld og noget cellulosebaseret, sådan som noget, der er altså lavet på papir. Vi har to forskellige fugtbelastningsklasser, som det hedder. De handler i virkeligheden om, hvor fugtigt er der i et hjem. Og der taler vi om to forskellige klasser. Et, hvor der er gældende for enfamiliehuse, og et, der er gældende for lejligheder, hvor der normalt er flere mennesker, så det er lidt højere. Og det styrer vi så ved, at vi har noget befugtning, og vi har så også en temperatur. Men i bund og grund så er det befugtningen, der er interessant her, hvor vi så har til to forskellige niveauer. Det gør vi så ved simpelthen at have en befugter stående, som vi hælder vand på en gang imellem. Og ved de enkelte spær måler vi træfugtigheden, så der er 106 følere, og så måler vi så hele tiden for at kunne se, hvad er forskellene i de enkelte? Er der forskelle? Betyder det her noget? Nu kan det være svært at sikre sig, at vi har et jævnt indeklima, og der har vi så simpelthen installeret nogle blokke af noget porbeton. Og det er fordi, det kan fungere både som fugtbuffer og som varmebuffer, sådan så vi ikke får alt for store udsving, når solen skinner, eller der sker et eller andet uforudset. Så hvis vi kan undersøge, hvornår det er nødvendigt at lave en dampspærre, så kommer vi meget langt. Fordi som det er i dag, har vi sagt, 150 mm isolering, så skal der være en dampspærre. Og hvis tallet i virkeligheden var 300 mm, så ville der være mange flere, der kunne give sig til at efterisolere, og det er vi jo interesseret i.